Nå, men hej og velkommen til den her video. Vi er lige i gang med at sætte lidt bøger på plads, fordi jeg elsker bøger. Ej, det er faktisk løgn, jeg elsker faktisk ikke bøger. Jeg kan godt lide bøger, men så spændende synes jeg faktisk ikke bøger er. Men det første episode herindefra, og det er da selvfølgelig lidt ked af, at I ikke nåede at se med i alt, hvad der er blevet bygget. Mig og min kæreste vil have bygget lidt. Eller faktisk mest mig, fordi min kæreste er ikke den store bygger. Hun bryder sig faktisk ikke om at bygge, så det er mig, der tager mig chancen. Vi har også mange axolotls. Har lidt fisk. Har nogle emeralds. Dem skal jeg først bruge. Så ja. Så det er sådan lidt det. Og vi har masser af mendingbøger, det løber vi ikke til for. Men dernede har vi vores villagers i hvert fald. Så det er også hyggeligt at have nogle villagers, fordi hvem vil ikke have villagers? Tænker jeg. Men det er bare sådan en let's play, eller det er faktisk ikke engang en let's play. Men det er bare sådan en dine spille video-agtigt. Jeg tænker jeg kun vil lave en af de her, men I må jo endelig skrive om I vil se noget mere af det. Jeg håber I selvfølgelig vil se mere, fordi jeg kan godt lide at lave det. Men det er jo selvfølgelig ikke mig, der bestemmer hvad der kommer ud. Eller jo, det er det. Men det er for det meste jer derude, der skal bestemme hvad. Så ja. Så der sker ikke det store, nej. Jeg skal faktisk lige fjerne noget af det her. Fordi jeg kunne godt finde på at lave noget til hestene, så vi kan tjekke hvor højt de kan hoppe. Fordi det vil vi også meget gerne have tjekket, så vi ikke får en hest der nærmest ikke går op. Vi skal jo se om vi kan få den hurtigste hest i Minecraft, så vi kan slå min kæreste, fordi hun har allerede en. Og jeg kunne sagtens breed hendes, men jeg vil bare gerne have en sort hest, så det er derfor jeg lige har valgt at det er sådan her jeg vil gøre det, men jeg kunne godt lave det anderledes. Så det kunne jeg godt, men jeg gider ikke. Så jeg kan faktisk godt lige gøre den lidt bredere, fordi så kan vi få heste tilbage, når de bruger den der. Sådan der. Så og jeg tænker bare vi tjekker med den her, tænker jeg. Så den er 2 høj, 2 høj, 2 høj. Så siger den jo 3 høj. Eller den siger faktisk 2 høj, sådan der. Så siger den sådan der, og så siger den sådan der, sådan der. Så snakker den sådan der, sådan der. Så snakker den sådan der, sådan der, sådan der, sådan der. Så mangler vi bare at sætte nogle, hvad hedder det, nogle slabser. Fordi slabs, de er gode. Har jeg slabs i den her? Nej, det havde jeg ikke. Så vi havde ikke slabs i den. Så må vi jo gå her.
Men det er ikke noget, der sådan skal være der for evigt. Når vi har fået 2 gode heste, så behøves vi ikke flere heste. Vi har crafting table hernede, så det skal vi lige bruge. Workbench, sådan der. Sådan der. Okay, jeg har sat selv forkert, så bliver vi nødt til lige at rette det her. Sådan der. I morgen er fremtid. Fremtid. Sådan. Så tjekker vi lige, hvor højt den der kan op. Jeg gætter faktisk ikke på, at den kan op så højt. Men hvis den går op 5. Nej, jeg tror sgu vi er på en 3,5 jo. Ja, 3,5. Ikke højere. Jo. Nej, 3,5. Kun 3,5. Det er også fint. Se vi til den her. Den er sgu da værre. Nej, den. Den kan også hoppe 3,5. Men hvad kan den løbe? Ja, lige hvad? Det var da virkelig ikke meget. Den skal jo bare ud, den her. Den var virkelig dårlig. Hvad med den der? Den mærker som om den løber bare lidt hurtigere. Og så løber jeg forkert. Det var da utroligt. 12. Au, au, au.
Så prøver vi den her. Synes den mærker, som om den bare løber lidt hurtigere. Det kan godt være, den gør det, men jeg bare var uheldig der. Jeg tror bare, jeg er uheldig. Så skifter vi fandme. Så. Eller 11. Det er ikke særlig hurtigt, så du prøver sgu nok også bare ud. Så dig har testet, dig sort, så mangler vi den der. Hvis det er dårlige heste alle sammen, så må vi jo smide dem ud. Den mærkes hurtigt, den her. Jeg skal bare have en masse heste. 15. Ja, den er hurtig. Knap. Så jeg skal se, sådan en har vi ikke. Det har jeg. Har vi en gulerod et eller andet sted? For det vil først gerne have en gulerod. Vi er gule. Men har vi en gulerod? Jeg håber faktisk, vi har en gulerod. Nej. Så jeg skal bare finde en gulerod. Den kræver bare den der. Så ja. Jeg er lige med i, hvor man lige får kartofler, eller ikke kartofler, gulerødder. Fordi jeg ved ikke, hvor vi har gulerødder, det kan jeg ikke huske. Har vi det i villagen? Plus jeg skal lige have det her træ, så jeg kan lave en composter, fordi så kan jeg lave en villager om til det, og jeg gider ikke at lave en villager for at tage ham derhen. Det er for specielt. Jeg har arbejdet for meget med de villagers i øjeblikket, og nu vil jeg ikke have problemerne. Sådan der, sådan der, sådan der, sådan der.
Sådan der. Som vi nok ser, så har vi tekstbiten op på okay inde på serveren. Så. Men det har jeg faktisk ikke sagt. For at komme ind på serveren, så skal man være super sub, som man kan få inde på min Discord. Der kan man få super sub. De fordele du får ved super sub: du får lov til at se videoerne meget tidligere end alle andre. Det kan faktisk være flere uger og dage før alle andre, men det koster også lidt. Du giver... hvad fanden er det nu man giver? Jeg skriver det i kommentarerne, hvad det kommer til at koste. Men det er ikke noget man kan få endnu, fordi lige nu er vi ved at sætte det op stadigvæk. Eller jeg er ved at sætte det op stadigvæk. Og jeg har også snakket med YouTube om at få det, så det skal nok komme, det skal nok komme, det skal nok komme. Hav tålmodighed, det skal nok komme. Så det skal nok komme på et tidspunkt, Borgny. Det skal I ikke være i tvivl om. Det skal nok komme. Det skal nok komme, bare roligt, bare roligt, bare roligt. Men jeg kan altså ikke sige, hvornår det kommer, fordi det kommer lidt an på, hvornår... hvad hedder det? Hvornår folk, altså hvornår de har tid og sådan nogle ting, med at lige at hjælpe mig, men... Men jeg kan jo ikke garantere noget. Jeg kan ikke garantere, at det bliver lavet sådan, som jeg gerne vil have det, eller... Den stil. Jeg skal lige låne den seng der. Monster til... Monster tæt på. Tak. Væk med jer. Godt, så nu er det væk. Nå.
Så kan jeg sælge den carrot. Har de her farm? Nej, det har de ikke. Okay. Fedt. Jeg skal bare ud og finde en gulerod. Vent lige. Nu kan det godt være, at jeg tænker noget dumt, men kan jeg ikke få den til at sælge mig golden carrots? Tak, quick. Jo. Man kunne købe golden carrots. Det var også det, jeg ledte efter. Golden carrots? Yes. Hvad er jeg lavet her? Nå, var det til det villagers, der vi fik lavet? Så var det min kæreste, der lavede det her. Men det med villagers, det tror jeg. Det kan i hvert fald mening, hvis det var hende, der har lavet det her. Hvad sker der her? Det var det nok. Det tror jeg faktisk, det var. For det var ikke mig, der fik de her villagers ind. Det var min kæreste, der fik villagers ind. Så jeg går ud fra, at det var sådan her, hun gjorde. De to, vi skal breed, det er... Nå, den der. Den der. Den der. Var det ikke den? Jeg kan ikke huske, om det er den her. Jo, det er den. Jeg har ikke brug for de her heste. Har du ikke? Nej, det har jeg ikke. Så. Jeg har ikke brug for det her dødt, så det skal vi væk. Og vi skal bare lade alle de her om igen. Sådan der.
Fordi jeg fik jo ikke brug for dem nu, når jeg har golden carrots, og jeg har en vældig, jeg kan sælge dem til. Jeg skal bare have nogle flere emeralds, men det er heldigvis heller ikke det sværeste at få flere vilde der, eller flere emeralds, fordi vi har en sugar cube der. Der kan man bare lige høste den her. Sådan der. Så. Sådan der. Så når det er høstet, samlet op på sådan nogle ting, så kan man gå herned til den her. Bum. Så kan vi gå ned sammen her. Og sige, det var ikke ham. Er det dig? Det er dig. Bum. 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 Og se, så mangler vi ikke emeralds. Fordi hvorfor skulle vi mangle emeralds? Sådan her. Så har vi 2 og 44. Så, og så kan vi gå herind og købe flere bøger og bytte rundt og sådan nogle ting. Men har vi nogle bøger, ellers så gør vi det sådan her. Køber lidt sådan, fordi så gør vi sådan her. Okay, jeg må nok lige gør sådan der. Og så miner vi bare. Så smadrer vi dem bare, fordi så får vi flere bøger, end jeg gav for dem. Sådan der. Og så tager vi da bare nogle mendingbøger. Det er fint. Fordi de her mendingbøger, de der, de skal bare have. Og så skal vi bare ned og have flere mendingbøger, fordi hvorfor skulle vi ikke købe dem? Fordi mendingbøger er OP. Vi skal bruge mendingbøger og unbreaking. Den her afdeling her, det skal bare være mendingbøger. Så. Og næste afdeling, det skal bare være unbreaking. Så, ja. Så det må jeg nok hellere gøre. Så kan vi jo lige gøre sådan der. Fordi så det vi kan. Så du er max level, så du kan sælge mig name tags. Bum. 1.6 har jeg ikke nogen i. Det der har jeg faktisk. Men de bøger har jeg ikke brug for. Og hvis jeg manglede bookshelf, så kan jeg bare gå over til nogle af de andre. Se, du sælger mig dem også. Bum. Du sælger dem så faktisk ikke til mig, det kan du heller ikke. Det kan du heller ikke. Nå, hvad er det, jeg havde også om hernede. Du gør. Nå, det var der havde sølvtouch, det er rigtigt. Så gør vi bare lige sådan her. Men så vil jeg også sige tak for det. Vi ses. Vi ses igen i morgen. Der kommer endnu en video ud. Jeg kan ikke lige sige hvornår, men den kommer i hvert fald. Den kommer så hurtigt som muligt. Vi ses, og det vil vi meget gerne have, I gør nu. Det er faktisk, at I trykker subscribe og del og abonnent. Så vil jeg være rigtig, rigtig glad. Og del den med din bedste ven. Det vil vi faktisk også gerne have, du gør. Så der er ikke mere at sige end bye bye.